inde på. Mm. Ja, så du kan se det igen. Ja. Det kan du skrive. Det har været stort. Så kan du skrive. Nu er vi i den blå. Men jeg kan ikke sende endnu, for der er ingen forbindelse. Hvor er det nu? Det gjorde du kan på din telefon. Ja. Prøv at se derovre. Læg dig. Look at them, Swanee. Look at them.